Hej alle sammen, velkommen til den her vlog. Anders Bejlæg her. I dag så er det søndag, lørdag. Der er det lørdag, søndag. Hvad dag er det i dag? Det er søndag. Klokken er 9, og jeg er lige stået op. Jeg er lidt træt. Men jeg glæder mig helt vildt meget i dag, fordi klokken 2, så skal mig og Johnny lige glæde til MGP Gala 2018. Og vi skal ind i DR-byen, og så skal vi ind og se deltagerne optræde. Og vi skal forhåbentlig også møde dem. Ja. Jeg roder så helt vildt meget. Wow. Så står jeg her ved DR-byen og lige stået af metroen og skal mødes med Johnny Ligeglad nu. Jeg håber helt vildt meget, at vi får lov til at interviewe nogle af MGP-stjernerne. Det bliver mega, mega, mega fedt. Nu sidder jeg ved indgangen, sidder og venter på Johnny Ligeglad. Glæder mig til, at han kommer, så vi kan komme ind. Jo! Ja, vi klarer dig med! Ja, du skulle lige slappe lidt af. VIP. VIP! Vil du op på scenen, Anna? Ja. Nej, det må du ikke. Jo, jeg vil op. Vi er mega backstage. Folk er op og kører. Helt tyt, tyt. Skulle da helt vildt. Lige om lidt starter det hele. Folk går helt amok, tror jeg. Så bliver sindssygt. Er I klar? Han er helt op at køre. Ja, hvad så der? Vi står lige her sammen med Anna fra Japana fra MGP 17, som nu skal være værd. Er du sød på det? Ja. Er det ikke lidt meget? Ja. Nej, det er første gang. Vi glæder os. Gør du være Peter? Gør du være Peter? Hej, hej. MGP, de har været i gang derude, og de fleste af deltagerne, de sidder her. De skal få nye drengene der. Hip som hap. Hvad er det jeres nummer hedder? Spørg. Det er sjov. Er det sjov? Er det sjov? Nej, vi har det rigtig sjov. Altså, ja, nu vil jeg gerne være med i MGP, men jeg føler, det er sådan lidt for sent, ikke? Er jeg ikke for gammel, eller hvad? Du så har. Det er godt, at jeg kunne ligne en, der godt kunne være med. Pause. Okay, så skal vi kommer her. Woo!
slut. Det er færdigt. Det er også lige fresh. Det er simpelthen så hyggeligt. Lige om lidt, når de er færdige, så skal de udskrive nogle autografer og sådan noget. Ja. Vi har hørt, at køen er helt sindssygt. Der er noget rygter om, at den bliver 1000 km lang, den der kø. Hej! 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 Jeg går ikke. Jeg forstår det slet ikke. Slut nu. Slut nu. Nu slut. Så synes vi det er okay, fordi vi skal se dem alle sammen igen på børnefestival. Så det er okay, så vi græder ikke endnu. Jeg er sådan lidt starstruck lige nu. Der er også nogen, der har genkendt os. Ja, ja, ja. Så meget, hvor vi lige tager en selfie. Dejligt. Hvis I har nogle spørgsmål, som vi skal stille stjernerne fra MGP, så skriv dem lige i en kommentar. Fordi at vi møder dem på børnefestival, og så kan vi spørge dem. Gør det, gør det, gør det. Ciao. Som hop er det sygeste shit. Det er hip-hop for børn.